Goddag og velkommen til endnu en dag med lidt fugtigt vejr med fin regn. På sådan nogle dage er det rigtig godt at have nogle skure i haven, hvor man kan stå og sidde i tørvejr. Det her det er mit potteskur, hvor jeg står og arbejder. Og der har jeg selskab af nymfeparakitterne. Vi går lige en tur rundt her. Det her det er den gamle mødesplads. Vores bedste plads. Der er altid lidt lune og lidt mere læ heromme. En gammel skolevask, hvor jeg vasker hænder og potter og hvad der ellers lige skal vaskes af. En lille krukkeopstilling med orange og lidt lilla. Over bag vi er hundegården. Og der er også en ordentlig gruppe krukker her på hjørnet. Og Kuba han er ligeglad med at det regner lidt. Ved siden af hundegården er soveskur. Og der er en dør ind til hundehuset. Der er faktisk 2 skure ved siden af hinanden her. Det andet skur er kornskuret, og det er Johns, det bruger han kun, når han tørrer korn i september. Resten af året der får jeg lov at låne det til havemøbler. Ved siden af mødingspladsen er der et stykke med græs hen langs med maskinhuset, hvor den lille kyllingeskurvogn står, og så er der hønsehuset med hønsegårdene. Og det er også her på den gamle mødingsplads, at drivhusene er. Og der er flere krukker. Herovre imellem de 3 drivhuse, der er sådan en lille gård, som jeg bruger sådan til ekstra potter, der er ved at vokse så store, så planterne kan komme rundt i haven, og der er en lille sædegruppe i skyggen. Når man går videre her, så kommer man om til min højbedshave. Og ude bagved er køkkenhaven og de store bede med georginer. Det var lidt fra fru Pedersens gamle mødingsplads.